Er det godt, at man prøver at se? Altså, jeg er begyndt at have grønne kamera, der ligger fast i pusletasken. Ja, men det er nok også en god ting. Så havde man det jo som regel næsten, hvor hun også nogle gange videre sig. Grønne nogen. Jamen, så er det ikke, nej, nu smiler hun første gang. Hænder finde kamera, inden man når at få den pakket ud. Så er det ikke så. Jamen, grønne nogen. Så så hun aldrig ud på det. Så står man der. Det er det, jeg har lyst til at sige efter. Ikke at jeg har dumme ord. Gollum. Vi var ude at rejse. Yeah. Gollum. Gollum.